Kan man se, der taler om et metodisk greb. Fordi Ares ønsker, at Antiperin intervenerer i Ares i april. Og Antiperin ønsker at evaluere kunstnergruppen Koncern. Så i den forbindelse har Antiperin efterspurgt rødderne den arkivariske frontshjælp. På baggrund af arbejdet på idéhistorie finder Raff det relevant at stille spørgsmålet: er der emancipation i Koncern, og hvordan kobles dette med Koncern som anden generations arkivarisme? Raff kan sagtens stille dette spørgsmål, og Antiperin finder det til med relevant, men med sit faglige udgangspunkt i idéhistorie er Raff som sådan ude af stand til selv at besvare spørgsmålet. Den rette faglige profil ligger dog som potentiale i Idéhistorisk Instituts historiske arkiv, nemlig som Institut for Emancipationsvidenskab. Institut for Emancipationsvidenskab er den eneste faktor med den fornødne faglige profil til at behandle emancipation og arkiv. Ja, lige præcis. Og mere til. Jo, nu skal du høre. I 1979 siger Esben Krause Jensen i Idéhistorisk Forening: aftenens tema: idéhistorie som emancipationsvidenskab. Ja, umiddelbart byder titlen mig lidt imod. Hvad er emancipationsvidenskab for noget? Emancipation og videnskab, det kunne næsten ligne en selvmodsigelse. Som om videnskaber ikke for det meste bruges til at undertrykke og disciplinere folk med videnskontrol, vidensafretning, vidensteknokrati. Ja, jeg har lige siddet og læst Gilles Deleuze, og så Gud bedre det. Han bruger betegnelsen nomadetænkning. Ja, ikke om overfladisk og løsagtig tænkning, men om bevægelig, dispensibel tænkning. En tænkning, der ser det som sin opgave, parallelt med en slags opsøgende teater, bevidst og stringent at forstyrre traditionelle sammenhænge. Idéhistorie som parallelt fænomen til solvognen, men her i universitetssammenhæng, hvilket perspektiv vil det få støtte fra Kulturfonden? Men det er selvfølgelig kun en spøg.
Lad mig i den anledning citere Peter Sloterdijk, som siger: i stedet for de vise findes deres skrifter i deres rå glans og voksende dunkelhed. Stadig foreligger de i mere eller mindre tilgængelige udgaver. Stadig kan de læses, hvis blot man vidste, hvorfor man endnu skulle læse dem. Det der skæbne at stå på stille reoler, som poste restante breve, der ikke mere bliver afhentet. Spejl eller gøjlebilleder af en visdom, som samtiden ikke mere kan tro på. Afsendt af forfattere, om hvem vi ikke mere ved, om de stadig kan være vores venner. Breve, som ikke mere bliver bragt ud, holder op med at være forsendelser til mulige venner. De forvandler sig til arkiverede objekter. Også dette, at fortidens normsættende bøger mere og mere er ophørt med at være breve til venner, og at de ikke mere ligger på deres læsers skrive- og natbord, men er sunket ned i arkivernes tidløshed. Ja, også dette har frataget den humanistiske bevægelse det meste af dens tidligere kraft. Stadig sjældnere stiger arkivarerne ned til de oldgamle tekster for at slå tidligere udtryk til moderne stikord efter. Måske sker det af og til under sådan besøg i kulturens døde kældre, at de længe ulæste papirer begynder at flimre, som om fjerne lyn for hen over dem. Kan også arkivkælderen blive lysningen? Alt tyder på, at arkivarer og arkivister er humanisternes efterfølgere. Fordi for de få, som endnu ser sig om i arkiverne, trænger den opfattelse sig på. Vores liv er det forvirrede svar på spørgsmål, som vi har glemt, hvor blev stillet. Ja, det er så smukt. Man kan dog nu spørge, hvilke relevante, reelle eller associative forbindelser retfærdiggør installationen af hele dette analytiske apparat på AROS? Findes der for eksempel en referentiel mening, som bevæger sig hinsides opportunisme? Ligesom at Ars nu står for at skulle have lavet en ny tilbygning. Okay, så SMK havde en stor Willumsen-udstilling i 1992, da koncernen lavede en analytisk intervention på stedet. Ligesom at Aros lige nu har en stor Willumsen-udstilling på stedet, imens rødderne, den arkivariske front, laver sin analytiske intervention på stedet.
Så den faste samling skulle afskaffes, ligesom at Ares har afskaffet sin faste samling. De to kafeterier, eller for at få plads til de to kafeterier, for i stedet for at skulle bruge udplukke verdenskunsten i associative ophængninger udtænkt af direktøren Erlend. De fortløbende rokeringer af den faste samling, som de benævner Directors Cut. Ligesom at Ares Public er kontrapunktet til avantgardens fordring i nedbrydelsen af grænsen mellem kunsten og det levede liv. Hvilken magi besidder referencen, ikke? Men apropos Directors Cut, så er der et element i den videnskabelige praksis på Institut for Emancipationsvidenskab, som består i at lade gæster ophænge verdenskunsten i associative mønstre. Verdenskunsten, den fandt vi i en skraldespand over ved kasernen. Det drejer sig om ca. 1500 sort-hvide reproduktioner af renæssancemalerier. I takt med at ophængningerne forandrer sig, affotograferes de med henblik på analyse. Ideen er at afdække oplevelseskulturens ubevidste strukturprincipper. Disse skulle gerne fastfryses i ophængningerne, som de besøgende foretager i en choktilstand, der opstår i det, de bevæger sig ud af oplevelseskulturens søbe og ind i verdenskunsten som affaldsprodukt. Forsøgsopstillingen er inspireret af Bevarburgs Mnemosyne-atlas til kritik af den rene ufornuft. Når så billedplancherne er færdige med at indgå i instituttets drift som hardware i en humanistisk forsøgsopstilling, vil vi skære den til i formatet 20x25 cm med vores store papirkniv og lade dem distribuere som unika-objekter i kunstskriftet ark i 300 eksemplarer. Det vil sige præcis 5 billedplanchefragmenter i hver arkmappe. Denne finale afslutter ikke blot projektets manifestation på oplevelsescentret Ares, men også den vandring, som verdenskunsten har foretaget som billedarkiv. Der vil den have gået fra at virke som værkreproduktioner til at indgå i og fra de respektive museer, blandt andet Statens Museum for Kunst, Kunsthistorie AU
i en brugsinstallation som praktisk analyseobjekt, til at blive halvoverflødige arkivalier, til at blive affaldsprodukt, til at blive forsøgsprodukt i skraldespanden for Institut for Emancipationsvidenskab, og til igen at blive kunst i ark. Ja! Modsat psykologien har al den viden, som Institut for Emancipationsvidenskab har akkumuleret gennem årene, ingen halveringstid. Siden afbrækket fra virkelighedens idéhistorie omkring 1980, har emancipationsvidenskabens march gennem institutionen været uafbrudt. Vi kan således præsentere et apparat til epistemeforskydning. For kort efter er Friedrich Kittler, også kendt som Friedrich Adolf Kittler, men han var opkaldt efter sin far og ikke der Führer, blev sat på pensum, og der Führer og ikke en studenterführer, var maskinen altså til epistemeforskydning, som kom kort efter Friedrich Kittler blev sat på pensum, allerede tilrettelagt teoretisk, og her under interventionen på ARAS har den vist sig praktisk, såvel som fuldt ud funktionel. Den er navngivet Piaget's Electric 2367, Piaget for symaskinen Major Piaget Eisensteig made in Taiwan, og Selectric for skrivemaskinen IBM Selectric 3 1980. 23 for William S. Burroughs Akademi 23, en fantastisk samtalebog. Og 67 selvfølgelig for mindet om Institut for Idéhistorisk Dåbsdag. Jo, ved hjælp af en cykelkæde driver symaskinen papiret i ring med høj hastighed i skrivemaskinen. Skrivemaskinens dispositiv forandres, således at den i stedet for at applicere en lineær progressiv diskurs til skriftproduktionen, applicerer en singulær diskurs, hvilket er så dyb en forskydning, at det i tekstens rum forestår et dekonstruktivt epistemeskift. Dette er altså en opbrydning af den borgerlige syntaks i skriftproduktionen, hvilket omdanner en given tekst til analyserbare identiteter. Ja, det er præcis. Og papir. Så hører han så også. Ej.